Det er jul, Gustav. Det er det. Og du har taget snoller med. Jeg har taget snebolde med. Ej, jeg elsker snebolde. Og du kan også godt lide dem. Mm. Men kan man egentlig lave dem selv? Det kan man faktisk godt. Det er jo egentlig bare marcipan, og så noget chokolade, og så er der den der sprøde lag udenpå. Ja. Det kan godt være lidt svært at lave selv, men man kan godt lave noget, der minder ret meget om det. Okay, så vil jeg i hvert fald give dig en challenge. Oh, på? Du skal lave disse snebolde. I en hjemmelavet version? Ja. Aftale. Det gør jeg. Ud af min køkken, og så kalder jeg på det, når de er færdige. Som om jeg ikke kan lave snebolde. Sikkert dog en udfordring at få, men jeg er ret sikker på, at det skal vi nok klare. Det er jo meget simpelt. Det er jo marcipan. Det er chokolade, så er det æggehvider, og så skal vi bagefter bruge noget flormelis, hvor vi så vender de her snebolde i, og så får de forhåbentlig den her sprøde coating. Jeg starter altså med helt simpelt og skal bruge en masse marcipan. Og det her, det er altså bare ren rå marcipan. Man kan, hvis man har lyst, tilføje nogle forskellige smage, som for eksempel noget appelsinskal eller måske nogle nødder, hvis man har lyst til det. Men nu gør vi det helt simpelt og helt klassisk. Og så tager vi altså lige nogle handsker på. Det er meget rart at have sådan nogle gummihandsker på, når man skal arbejde med marcipan. For det kan nemlig altså godt fedte en lille bitte smule. Eller lige den her marcipan til en pølse. Sådan der. Så. Og nu skal de her marcipankugler, de her snebolde, skal altså formes. De skal veje cirka 10 gram stykket. Det er ikke særlig meget, men de skal heller ikke være særlig store. Så. Sådan en, ja. Sådan en 10-11 gram stykket. Så skal de her marcipanstykker egentlig bare lige rulles til nogle fine, runde og ensartede kugler. Sådan der. Så! Så er marcipankuglerne, de er færdige. Nu skal de bare lige have lov til at stå et øjeblik. Imens de står, så skal vi altså lige have smeltet noget chokolade. Og nu hvor marcipan er meget sødt, for det er jo faktisk bare mandler og sukker, som marcipan består af, så vælger jeg altså at bruge en mørk chokolade. Det giver sådan en god kontrast. Så er noget, der er sødt, og noget, der sådan er let bittert. Og nu ved jeg jo, at Gustav, han elsker mælkechokolade, ligesom rigtig mange andre børn. Men jeg er sikker på, at han kommer til at elske de her snebolde alligevel. Man kunne sagtens vælge at smelte chokoladen over et vandbad. Jeg vælger altså at gøre det i mikroen. Det går lige en lille smule hurtigere. Det vigtige er bare her, at man husker, at chokoladen kun lige må få sådan en 20-30 sekunder ad gangen. Fordi får det alt for længe, så brænder det altså på. Nu har jeg haft den her chokolade ind og ud af mikroven lige et par gange. Og den er begyndt at være ret flydende. Der er stadig et par enkelte klumper hernede, men jeg kan mærke, at chokoladen er ret varm. Så nu får den bare lige lov til at smelte det sidste på eftervarmen. Hvis man kan finde ud af at temperere chokolade, så gør endelig det. Jeg har brugt her en chokolade, som godt kan klare at blive smeltet. Og fordi det er mørk chokolade, så har den en arbejdstemperatur på omkring 33-34 grader. Se nu lige her. Ikke flere klumper. Så. Så er lige her et rent stykke bagepapir. Så har jeg det med det her, så hvor jeg kan afsætte mine snebolde på. Og hvis det blæser, hvor I er, så kan man lige sætte en kniv eller en ske, der lige holder bagepapiret på plads. Og nu venner, så skal vi endnu en gang have gummihandsker på. Man kan altså sagtens gøre det her uden gummihandsker. Det er bare, man bliver virkelig, virkelig fedtet ind, når man laver det her. Det jeg så skal nu, det er, at vi skal have dyppet de her fine marcipankugler ned i vores chokolade. Hvis man bare dypper den sådan her, vender det og tager den op, så er der virkelig, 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 virkelig meget chokolade på. Så mit trick, det er faktisk bare lige at dyppe den første. Fjerne så meget chokolade man kan, og så
over i hånden med den, og så kan man faktisk lige sådan, kan man sige, smøre chokoladen på den her marcipankugle, der er også gummihandsken. Når den så er dækket med chokolade, så skal den bare lige herover stå. Og så skal den bare lige have lov til at sætte sig. Lige lidt chokolade op i hånden, og så fortsætter vi. Det var den sidste, og nu skal de her snebolde lige have lov til at stå og størpne, og så kan vi gøre dem færdige lige om et øjeblik. Og så skal jeg se, om jeg kan komme levende fra det her, uden for meget chokolade på tøjet. Woohoo! Brug gummihandsker! Flormelissen har jeg klar her, så tager jeg mine æggehvider, og jeg bruger altså pasteuriserede æggehvider. Ned med det. I en lille skål. Og så har jeg her. Upsi. Mine snebolde, som lige nu ikke er snebolde, som lige nu faktisk bare er chokolade marcipan bolde. Men det bliver til snebolde lige om lidt. Det jeg skal lave nu, det er den her crispy coating draché eller draggy, som jeg plejer at kalde det. Jeg er ret sikker på, at det er ret meget forkert. Det er den coating, den hvide sprøde coating, der er på de originale snebolle. Man kan faktisk høre det. Det er lidt den coating, vi skal forsøge at lave nu. Det bliver ikke helt det samme, men det bliver ret godt. Det jeg gør, det er, at jeg har min æggehvider, jeg har min flormelis, så tager jeg simpelthen min chokolades marcipan bold, dypper den i æggehvide. Nu skifter jeg lige hånden her. Dypper den i æggehvide, og når den så er helt våd af æggehvide, så kommer den op i flormelisen. Og så skal den faktisk bare lige dyppes og vendes og have et godt lag flormelis. Så tager jeg min snebold op i hånden, og så efterruller jeg den lige, så jeg presser det her flormelis godt ind i æggehviden. Sådan her. Så har jeg en rigtig fin snebold. Prøv lige at se. Nu skal den bare lige have lov til at stå, og så skal æggehviden have lov til at sætte sig sammen med flormelisen, og så skulle den gerne blive sådan lidt sprød i det. Så det gør jeg lige ved alle de her bolde. Åh, oh, Mikkel, de der mega flotte dem her. Tak, Gustav. Jeg er faktisk også ret glad for dem. Jeg synes også, de er ret fine. Altså, det her, det er jo dem, jeg har lavet til dig. Mm-hmm. Og det her, det var jo dem, du kom med. Hold da op. Det er meget tæt på. Uden, der mangler lige det sukker, man ser her på... Jamen, der er sådan noget glinste noget af det her, ikke også? Det... Men til gengæld, altså... Skal vi lige... Hvad siger vi så? Størrelsen er ramt lige i skabet. Ja. Jeg synes også, de er rigtig fine. Og de er jo ikke særlig svære at lave. Nej. Så Gustav, hvis du nu engang selv tænker, det der, det vil jeg helt gerne prøve at lave. Ja. Så kan du jo finde opskriften inde på gocook.dk eller inde i gocook-appen. Ja. Hvis I også synes, at Vicky han har gjort et rigtig godt stykke arbejde, så gå lige ned og giv ham et like op for den her video. Og så kan I også, hvis I har lyst, tryk på subscribe og abonner-knappen og klokken, fordi så går I ikke glip af hvad? Nye videoer her på kanalen. Lige præcis. Gustav, jeg synes, du skal smage den. Det synes jeg også. Skal jeg? Ja, kom. Ja. Kan vi lige se snittet? Altså, okay. Det er ikke helt dårligt, hva'? Mm-mm, det er meget mere frisk. Altså, man er jo fedt for mor og far. Ja. Altså, du kan lave dem selv, og så kan du give dem i gave. Det gør man nemlig. Skal vi pakke dem her ind, så kan du give dem til mor og far, og så forhåbentlig måske få en lidt større julegave. Skal vi prøve? Det synes jeg, vi skal.